Jo, alle sammen. I dag så skal vi lave en ny video. Den bliver faktisk fucking fed, men det hedder Stassen Narrøv Challengen. Og det man skal være, det er, at man skal gå hen til en person og så sige, fuck ja, man. Eller man kan også slå dem lige i fjeset. Men det handler om lidt noget andet, fordi det er jo lidt småkriminelt, ikke? At slå en anden person i ansigtet. Så du skal bare sige, fuck dig til personen, og jeg ønsker, du dør, man. Det kan man sige. Det vil være fucking fedt. Nogle de kan godt lide at lave pranks, hvor de gør noget lignende, men altså de der pranks, de for det første fucking fake, og for det andet, det er fucking kikset, ikke? Fordi man siger bagefter til dem, at det ikke var rigtigt. Det er jo ikke noget sjovt i det. Det er fucking bullshit. Altså det er det der er med en challenge. Der skal man rent faktisk gøre tingene og mene det, man. Gider ikke det der utro prank, man. Hvis man laver en video, så skal man kraftedeme være utro og vise det. Nej. Jeg gider kraftedeme ikke de der fucking prank-videoer, man. Kraftedeme lort. Nå, men jeg må hellere til at ud i køkkenet og finde en eller anden fra kollegiet, og så bare sige fuck dig til dem. Ødelæg deres dag. Som rigtig narver, ikke? Husk at like subscribe videoen, inden I har set videoen, fordi at, hvorfor skulle man ikke gøre det? Altså, hvem gider at se videoen, inden de subscriber? Hvem har? Jeg ved aldrig, hvem der nogensinde har subscribet, før de har set videoen. Men hvis I nu har lyst til det, så kan I jo gøre det.